I gang med en kamp her, 65,8 kilo, og det er fra Finland. Ikke det, vi ser mest af, ikke finske fighter. Vi ved, de er dygtige, vi ved, de er kompetente, men det er jo trods alt ikke dem, vi har mest besøg af. Det er det bestemt ikke, nej. Jeg tror faktisk, det er første gang, at jeg kommer til at kommentere en finsk kæmper, ja. I et dansk bur i hvert fald. Og ja, jeg tror også, at vi kommer til at opleve, at vi får en lille smule svært ved at udtale nogle af navnene og efternavnene, men Kerttu Saarisaari fra Finland er altså på vej her bordet, og det er en direkte finale, så en kæmper, som altså ikke har kæmpet i går til de indledende runder, som også var her i Kloster Vildespark. Så det bliver rigtig spændende at se hende. Hun er i hvert fald fit for fight og klar til at give plads i aften. Og vi ved jo sådan traditionelt, at det er ikke en myte det her med, at finske atleter og sportsfolk, og det er alt fra tårnspringere til basketballspillere over MMA-fightere, at de kommer jo altså for at levere varen. Og der skal selvfølgelig også en modstander til, for at det hele bliver noget sjovere, og det skal der være over i den røde del af buret, det røde ringhjørne. Der har vi en svensk modstander. Ja, Bianca Christensen fra Redline Training Center, og det ligger altså lige over på den anden side i Malmø, som altså har taget turen til København her i aften med det svenske landshold. Og ligesom jeg sagde med hendes modstander lige før, så har hun altså heller ikke kæmpet et år, fordi den første kamp i aften er en direkte finalekamp i 65,8 kilo i featherweight. Han kommer altså ind med tre sejre og to nederlag, så en rimelig rutineret fighter, kan man sige. Ladeporten der er lukket op ind til det forjættede land. Yes, ladies and gentlemen, the first fight is a women's amateur fight, 3x3 minutes. And in the blue corner, representing Finland, Oluf Kampail Ugrevi, please welcome Kerttu Saarisaari! In the red corner, representing Sweden at Redline Training Center, please welcome Bianca Christensen! Så er vi så småt ved at være der. Forsøg på nedtænk her fra Bjarne Christensen, der ikke helt får ordentligt fat i en at blive afværet, men presser altså fremad imod Kerttu Saarisaari. Det er lidt som om, at Bianca allerede har accepteret, at den her lidt højde forskel gør, hun gerne vil ind og lukke distancen for at kunne få fat. Men det er også en åben finde. Altså som også er lidt, hun er jo lidt stiv i overkroppen, ikke? Som, jo, hun står også lidt sådan lidt flat på fødderne. Og på den måde absorberer jo alle stødene, der kommer ind, og de der jabs, de bliver altså... ja, okay, de bliver sendt afsted fra begge lejre. Flot nedtagning her fra Bjarne Christensen, der er ikke helt for gennemført, men altså stadigvæk holder pres op af burvæggen nu. Mangler lige at få underhook med venstre for helt at få
måske dobbeltkontrol. Vi er cirka halvvejs nu ind i første omgang her, hvor Bjarne Christensen holder et godt trip her, får hun lavet op af burvæggen, og bliver altså ved med at holde en rigtig god underhold med sin forreste arm. Har dem på bussiden lige her foran os ved kommentatorbordet, og altså ude på ude for burvæggen igen nu og på afstand. Men der er altså ingen tvivl om, at Katu Sanisai godt ved, der kommer en god overhand right der af Bjarne Christensen, der igen prøver, bliver ramt på vejen også. Og godt spark her ellers, men bliver altså fanget på vejen også, bliver taget ned med en dobbeltlæg af Bjarne Christensen, der hurtigt over hende, og bliver altså ved med at lægge tryk på her. Og bliver altså taget helt ned den her gang af Bjarne Christensen, der prøver at gå på ryggen. Men altså en finder, der bliver ved med at arbejde for at komme op og stå og ikke acceptere den her nedtagning af Bjarne Christensen. Så vi nu har en clinch-situation oppe ved burvægten. Og små 20 sekunder her tilbage af første omgang. Godt leg trip her igen. Ja, hun virker lidt stærkere, Christensen. Det gør hun helt bestemt. Hun virker som om, hun også helt bestemt gerne ved, hvad hun gerne vil i forhold til at komme ind og få lukket afstanden og få taget finden ned. Men altså også en finde, der har god styrke på og altså får rejse op igen, når de her nedtænger bliver skabt. Og hvis den finske fighter Sainzani skal med i den her kamp for alvor igen. Hvad er det så, hun skal få rettet op på her? Jeg synes, hun skal få sin rækkevidde til virke og tro med enten et knæ eller et spark for ligesom at holde afstand, og man ikke rigtig får lyst til at skyde de her double-legs. Fordi lige nu der virker det som om, at Bianca hun har fået, hvad kan man sige, fået det til at virke med den her overhand right, og så sætter det op med nedtænd bagefter, fordi hun får Kertu til ligesom at lægge vægten på hælene, og på den måde bliver fanget og lidt bliver taget ned, ikke? Det er i gang med anden omgang, og lad os lige se, fordi at den finske fighter, Christensen, svenskeren, slog jo lige direkte igennem paraderne flere gange, hvor finden overhovedet ikke flyttede hovedet. Ja, hun er også meget, altså hun er meget stillestående med det hoved, da hun snakker. Hun er helt stiv overkroppen, ikke? Hvad sker den igen? Bliver ramt her godt på vej ind. Kommer overhanden igen, og kommer lidt trippet. Så skal hun altså prøve at se, om hun kan få huset ind, og se, om hun kan få trukket helt ned til canvasen her, Bjarne Christensen. God dobbelt underhook. Prøv at gøre leg trip og se om du kan få ned, men altså Katu Sanisai bliver altså ved med at prøve at forsvare det her nedtagningsforsøg af svenske Bjarne Christensen. Men det koster altså også kræfter, det her wallwork, som Bjarne Christensen har gang i. Hun skal altså til at udnytte det lidt til at få den helt ned på canvasen, og i stedet for at arbejde hen, hvor hun kan lægge noget mere tryk på med hofterne og holde den her nedtagningsposition, når hun lykkes med nedtagningen. Men hvorfor vil hun derinde og stå og bøvle med hende? Fordi hun rammer hende jo stort set efter behaget, og de står ude i midten af ringen. Eller i buren. Jeg tror, det er en del af den her gameplan om, at hun godt ved, at den her rækkevidde har haft en betydning. Og hun så ligesom har sat en plan op og sige, jeg stænder lidt min overhand, jeg stænder lidt mit pres på, og så forsøge på at få mine nedtagninger. Nu er det første gang, jeg ser begge kæmper, så jeg kender ikke super meget til Bjarnes stil gameplan, men altså det virker til at være en god plan for, hvad hun egentlig gerne vil for den her kamp. Og så er vi altså halvvejs nu i anden omgang, og indtil videre har den stået primært på Bjarne Christensen, der altså både lykkes med at få overhand righten ind, og samtidig også få lavet på nedtager. Og se her, hvis nogen var lidt mere aktiv på den her jab og satte op og fik jab kryds ind over for Kertu, så vil hun altså også presse igennem. Det er det lykkedes stadigvæk med Bjarne Christensen at komme helt ind på benet, komme på kanten og komme op og stå og få hende ned igen nu. Det er altså en plan, der har virket næsten gang på gang. Ja, det må man konstatere. Kommer kastet. Runder tilbage her, og der lykkedes det altså at trække hende ned, men
ikke 100% nedtaget endnu. Hun er stadig på knæene. Og bliver ved med at arbejde for at prøve at komme op og stå. Der kommer hun igen op på benene og for rejser. Man har altså stadig Bianca Christensen siddende på ryggen. Der skal altså arbejdes en del mere nu for den finske fighter for at vinde den her kamp. Jeg vil være ærlig og påstå med kun 10 sekunder tilbage, at hvis hun skal vinde den her kamp, så skal den afsluttes i tredje omgang. Ja, det kan der nok ikke være ret meget tvivl om. Og hvis Finden skal ind og afslutte den her kamp, til hendes fordel i hvert fald, så skal hun jo altså ud og satse. Hvad er det for nogle redskaber, hun skal finde frem i kassen for at kunne få den her afsluttet i eget favør? Altså, jeg vil jo, i og med at jeg ikke har set nogen nedtagningsforsøg og noget fra hende nu, så vil jeg våge påstå, at hun skal have sin striking op at køre. Hun skal tro på, at hendes lange arme kan gå ind og sætte Bianca Christensen på afstand, og måske også sætte en brøv og albuer, så at sige, og stole på, at de her slag og stræk, eller hvad hedder det, slag og spark, de kan gøre en forskel, og se, om hun ikke kan fjerne Bianca selvtid lige nu og vinde den her kamp. Men den skal måske stoppe hende for at tage den i min optik. Ja, det skal hun, og hun har også finden været inde et par gange og ramme med sit jab, men har ikke rigtig fulgt op på det. Det bliver en svær opgave. Det gør det helt sikkert. Det er set før. Det er det. Så det er slet ikke umuligt. Og tydeligvis også en svensk fighter, der føler sig godt tilpas derinde. Hele attituden viser, at... Ja, 100%. Det er der ingen tvivl om. Skal jeg se, om hun slår igennem lige paraderne igen. Det har hun gjort to andre omgange til at åbne med. Bang, kom der igen, kom det her. Men altså, hun står også godt en lille tæt kompakt i forhold til hendes finske modstandere. Det er altså også det, hun får til at virke, når hun lige stepper skridtet ind. Der kommer skud igen, men godt forsvaret den her gang, at den finske kæmper, selvom hun ender med ryggen op ved burvæggen. Så virker det altså om, hun lidt mere har fundet vejen til, hvordan hun i hvert fald skal forsøge eller forsvare nedtagningen. Og så er hun altså endelig nu i en position, hvor hun stadig har ryggen mod burvæggen. Finske Kerttu Sanisai, der har en armtriangle på positionen nu. Skal hun prøve at se, om hun kan trække den helt ned og lukke den ordentligt til. Den. Der er altså mulighed for, at hun kan stoppe svenske Bianca Christensen. Hvor stram sidder den der? Den sidder ret stram, men hun drejer altså ud af den og får forsvaret her. Det var men altså godt forsøg her af den finske kæmper, der ikke lykkes, men er godt forsvaret af Bianca Christensen, der altså fortsat lægger tryk på. Men det er lige det, Annik. Jeg ikke forstår, hvorfor den svenske fighter roder sig ud i det der. Er der overhovedet nogen grund til det? Hun scorer jo efter behag derude. Ja, det gør hun jo faktisk, men altså, det er jo nok igen det der med, at hun gerne vil have den nedtagning. For du kan se nu, har Kerttu altså fået en lille smule selvtid og træder fremad med et par gode slag og lykkes altså også med det. Der kommer et godt high kick der af finske Kerttu Sanisari, der altså lige nu har fundet pacen for den her kamp og genforsvarer nedtagningen. Så er vi altså nede på det sidste minut her, en tredje omgang af denne her finale i kvindernes featherweight om de nordiske mesterskaber. Men det er altså ikke i min optik lige nu til den finske kæmpers fordel at stå fastlåst op ad burvæggen i den her clinch. Jeg synes, hun skal slippe den og træde ud og uden det momentum, hun fik, da hun fik sin striking til at gøre. Ja, altså den tid vil blive taget af klokken over i svensk favør. Sidste halve minut. Nu skal hun... Så har hun 15 sekunder. Men altså et momentum, der lige var en kort øjeblik, men jeg vil stadig vil påstå her med de sidste 5 sekunder, at når vi kommer til pointscorene, så kommer vi altså lige nu til at kigge på en svensk pointsejr med dommerstemmerne.
Det vil i hvert fald ikke være en urimelig dom, hvis den, hvis den bliver svensk, men lad os se. Det kunne det godt tyde på. Jeg synes, at hun havde rigtig godt styr på det her. Christensen, men rodede sig også lidt ud i noget. Og gjorde det måske lige lidt mere farligt, end det burde have været tredje omgang. Ja, det kunne man lidt godt nok tyde, når hun skyder ind der på dobbelt, og bliver fanget i den her submission-forsøg. Men altså, ja, jeg synes egentlig stadigvæk, at hun fulgte sin gameplan, når hun prøver at gå efter det, så bliver man altså fanget imellem. Men det her, det gjorde lige, at Finn ligesom fik noget momentum tilbage, og også troede på det et øjeblik, men desværre ikke nok til, jeg tror, hun har fået forpoengen sejren. Den er lige ved at sidde der. Og lad os høre. Ladies and gentlemen, we reached the final round of the first match. And it went all three rounds. And therefore, we got the votes from the judges. And it says 13-27, 13-28, and 13-27. And on this decision, and winner in the red corner from Sweden, og helt som forventet, så bliver det altså til en svensk sejr. Den er der ikke noget som helst at sætte en finger på. Tillykke med det nordiske mesterskab.